det må jeg jo kigge på til august, september, hvad der er, hvordan stationær gamer PC er om 4 måneder. Det er så meget juni, juli, august, 4 måneder, så sker der jo meget rundt. Dog, man kan få sådan en Intel Core i5 12. generation med 16 GB RAM og GeForce RTX 3050 kort for under 7.000 jo. Husk på 2018, da jeg gik rundt første gang, at det var træt at komme her, alt det der bilstøj. Når man har gået så mange timer nede på sin strand og hørt vand og sådan noget, så skal man gå her flere timer der i trafik. Det er motorcykler, der larmer lidt. Der er et eller andet dernede, det kan være det der. Der er sådan et lille indkøbscenter. Hvor den første af de der to byer starter her. Jeg synes, at gå ned på stranden. Jeg har været langs stranden helt ind til byen. Så længe der er lyst jo, men så kan man se, når det er mørkt, så kan man så se det der pariserhjul på Del Piero Pejren. Der er det simpelthen, det er den vej, der drejer ned. Lad os gå ned der. Så simpelthen vi kan komme ned på stranden nu allerede.
så er det bare langs stranden. Der er masser af plads. Der er også plads til noget her. De der mods, de kan også bygge et eller andet her. Solen på vej ned. Jeg tror, det er mørkt, så kan vi altså se den der pejer. Forbi det her, forbi den der pejer. Jeg kan ikke se Los Santos fra her. Jeg skal bare over på den anden side. Jeg skal lige ud på den der pejer, så videre. Jeg tror nok derude, så er solen på vej ned. Det er mange år siden, jeg var på stranden. Men det er da ikke sjovt at ligge der, hvis man ikke har så godt. Og 130 kilo, der er varmt der. Man måske ikke har så mange penge og sådan.
Så er jeg optaget 50 minutter. Jeg tror, vi skal op her. Vi kan også bare gå op her på Sovskøl. Sikke meget affald. Så er der endnu en parkeringsplads her. Jeg tror, der er 200 af dem. Det er en meget fin en lille en her. En trap her. Jeg ved ikke, hvor den går hen. Lad os prøve det. Nå, det er så derfra. Ja, det er meget fint. Det er en super fin lille parkeringsplads. Det er meget godt lavet, det her. Kører ind her, så lige gå ud og sejle en tur.
about old mate. Yo. Så er der solnedgang. Kan prøve at sejle rundt om øen i gang.